papa creep, creep, shots not matter. Velkommen til Grib Chancen, talkshow med masser af musik og dejlige mennesker. Velkommen her til Grib Chancen, og velkommen til Claus. Tak skal du have. Vi skal høre dig synge lige om lidt. Ja. Men inden da, så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om dit liv i musikkens tegn. Ja. Jeg ved, du blandt andet har lavet lidt sammen med Susanne Lana. Ja, altså, hun er jo måske egentlig hele, hvad hedder det, grunden til, at jeg kom rigtigt frem med musikken. Fordi at jeg fulgte hende meget på alle hendes jobs, og fik så lov til at underholde i hendes pauser. Og der var et bestemt sted inde i byen, hun underholdt, som ikke eksisterer mere, hvor jeg altid var med, og så fyldte pauserne ud. Og det gjorde simpelthen, at jeg fik den træning, kan man sige, fik brugt min stemme mere og mere. Og så gik det fremad sådan derfra. Ja. Og nu siger du selv, så du har ikke sunget altid. Det er noget, der er kommet. Nej, altså jeg har sunget selvfølgelig altid, siden jeg var barn, og altid elsket at synge. Ja. Men det er jo svært det her med at komme frem med sangen og at blive kendt. Jeg prøvede lidt, da jeg var en 16-17 år, og det lykkedes ikke rigtigt. Jeg tror heller ikke, jeg var så moden til det. Så da jeg senere i livet fylder 30, der får jeg et sanganlæg i fødselsdagsgave, og så ruller det lidt derfra. Okay. Men ja, jeg har sunget hele livet, og det har bare altid gerne været det, som jeg gerne ville. Ja, og jeg ved, at Søren Thiem, som også er sanger og musiker og producer, som vi også møder her på et tidspunkt i Grib Chancen, ja. Der laver du også nogle ting op på Søren. Der indspiller du nogle CD'er. Ja. Ja. Altså, Søren han står bag mange af melodierne til mine tekster. Ja. Og så indspiller jeg også ved Søren. Så blandt andet i dag skal vi jo høre den sang, der hedder Drømmen. Og der er det Søren Thiem, der har lavet musikken til den. Ja. Er det en speciel årsag til, at du lige har valgt Drømmen? Altså, Drømmen er jo den sang, der beskriver den følelse og den drøm om at komme til at leve af det her med at tage ud og synge. Hvilket jo i dag er enormt svært, fordi især inden for danstoppen, vi er jo udskammet i alverdens medier. Og det er ikke som da jeg var barn, hvor at det kørte på de store tv-stationer hver lørdag aften og sådan noget. Hvor kan vi høre dig hen til sommer? Nu ved jeg godt, det er coronatid, men hvor skal vi høre dig hen næste gang, du skal ud og spille? Jeg ved det faktisk ikke. Fordi altså, alt er jo fuldstændig lukket ned, og alt er stille, og jeg tror, folk venter på, at det hele åbner, før vi kan begynde at få bookninger i kalenderen. Ja, ja. Så det er... Ja, vi skal hen til næste år, før jeg har et job i kalenderen, men jeg håber, at vi kan få noget i år. Jeg tror, det er ens for rigtig mange. Altså, ja, det coronaen, tror jeg den laver nogle rigtig dårlige betingelser for os alle, ikke også? Og så håber vi, det eksploderer, så vi alle sammen skal rigtig meget ud, når først vi kan. Ikke? Ja. Hvor spillede du før coronaen kom? Jamen, det har været rigtig mange forskellige steder, lige fra private arrangementer og fester, fødselsdage, og så plejehjem og ældrecentre, dagcentre. Rigtig mange forskellige steder. Men jeg tager ud som dansk top solist. Så det sætter jo lidt sin begrænsning i forhold til, hvor lang tid jeg underholder. I forhold til, hvis folk vælger det til en fest, så er det altså ikke en 6-7 timer, som det er med nogen. Så er det som solist kortere tid. Jeg ved, du også har lavet lidt med Susanne Lana, som jo også er med her i Grib Chancen. Ja, altså vi har jo så også i kraft af, jeg har sunget lidt i hendes pauser, så har lavet nogle duetter og så har sunget lidt sammen. Ja. Og så er der en duet på vej, som jeg har skrevet, for jeg fik den her idé om, at min tro på kærligheden og så hendes meget hårde kærlighedsliv, at de to ting skulle holdes op mod hinanden i en duet. Så det bliver de. Den er på vej.
mit hår. Og hejndanne svumper pit i skoene, når jeg går. Nej, hvor er jeg våd for. Hejndrupper drøbber i mit hår, så det driver. Jeg mærker regndrupper prikke på min hud. Jeg får sådan lyst til at slå rod og springe ud, ligesom en syren. For regndrupper drøbber i mit hår, så det driver. Jeg vandrer glad afsted af gaderne, der sejler. Mit hår og render festlig ned ad næsen, mens jeg går. Men jeg blæser på, for regnen kan ikke stoppe mig. Jeg er nemlig på vej til dig. Jeg Man kan også opleve dig i musikprogrammet Tippi Tit. Det har man kunnet, ja. Mm. Så det var jeg utrolig glad for at være med i Tippi Tit. Det synes jeg er et rigtig fint program, hvor at vi bliver taget seriøst også. Danstoppen bliver taget seriøst med gode kunstnere. Så det var hvordan kom du derind? Der. Hvordan kom jeg derind? Jamen, jeg fik skabt kontakt til Karin, Claus' kone, som er hende, der ligesom står for det, og så var jeg heldig at komme med. Ja, jamen, det er vi jo glade for. Og Claus, en af dine bedste eller sjoveste oplevelser i musikkens tegn? Ja, jeg tror faktisk godt, at man kan sige, at da jeg var 14 år, der var en tv-station, der havde et ønskeprogram, der hed Tæt til 3. Og der kunne man få sin største drøm opfyldt. Og dengang, der var min drøm at komme til at synge med Kjeld og Hilda. Fordi det har altid været mine store idoler, jeg har fulgt dem fra jeg var 10 år. Og det kom jeg til. Faktisk i år, når vi når hen til november, så har jeg 25 års scene jubilæum. Kan man flot. Godt sige. Ja, det er flot. Fordi så er det 25 år siden, jeg stod på scenen og sang med Kjeld og Hilda. Og det var altså første gang, jeg ligesom prøvede det til et stort publikum i en stor hal. Men det var jo min livs oplevelse på en eller anden måde, at få lov til at prøve det dengang. Ikke? Ja. Så jeg håber, at der kommer endnu flere store og spændende optrædener i fremtiden. Det er dejligt, når drømme de lykkes, ikke også går i opfyldelse. Det er rigtig dejligt. Ja, præcis. Og Claus, du er faktisk rykket helt fra København og her til Fyn. Ja, eller i hvert fald fra Nordsjælland, men jeg har ladet mig fortælle, at folk her på Fyn og over Jylland, de siger, der er alt inden for en radius af 50 km, det er København. Men altså, jeg flyttede fra Helsinge og så til Kværndrup her på Fyn. Så det er et stort skridt, vi har revet teltpælene op, og
kender stort set ikke nogen herovre, men det kan vi jo komme til. Præcis. Men man får lidt mere hus for pengene herovre, end man gør over i København. Ja. Så i dag kan jeg slet ikke, selvom jeg kun har boet her en måned, så kan jeg slet ikke forstå, at alle ikke flytter herovre. For de har det er jo dejligt. Ja. Ja, præcis. Velkommen så. Til jo. Jo, tak. Altså, velkommen til. Mm-hmm. Og hvad var det, der fik dig til at flytte herovre? Var det hus? Ja, jeg har altid haft den der barnedrøm om et bindingsværkshus med stråtag på Fyn. Og jeg tror, det er den der med, at samfundet er lidt mindre herovre, og det har altid stået for mig som mere hyggeligt på en måde. Ja. Og så, jamen, så er der ikke så meget, der bandt os til Sjælland, og så boede vi i et sommerhus, og sommerhuspriserne var jo steget. Så vi kunne tjene lidt på sommerhuset, og så kunne vi købe noget, der var meget større. Ja. Så vi har fået rigtig mange gange mere plads for den samme pris, som, ja. Som vi har solgt sommerhuset for. Så det er faktisk derfor. Dejligt, du kom til Fyn. Det er godt. Tak. Mest aldrig troen på det, du vil. Fyn. Sæt alting på spil. I siden dengang jeg var barn har en drøm fulgt mig både nat og dag. Jeg har set mine stjerner vise vej og nå i mig selv. Mennesker kan mere end du. Nu vil jeg så tage chancen i dag. Følge drømmen og synge for dig. Spæde glæde til jer på min vej. Tro på drømmen. Lad mit liv blive et liv i musik. Det er alt, hvad jeg vil. Ja, det er min drøm. I siden jeg var 11 år har jeg drømt om at stå her, hvor jeg står. Lige her midt i rampelysets skær, hvor alle øjne ser, synge for dig, fylde mig fri. Nu op til den dag, alt er forbi. Fylde drømmen og synge for dig. Spæde glæde til jer på min vej. Tro på drømmen. Lad mit liv blive et liv i musik. Det er alt, hvad jeg vil. Ja, det er min drøm. Følge drøm. Lad mit liv blive et liv i musik. Det er alt, hvad jeg vil. Ja, det er min drøm. Ja. Velkommen til, Mads. Tusind tak skal du have.
Normalt så vil du komme langvejs fra, fordi du kommer jo faktisk fra Skagen. Ja, det er rigtigt. Ja. Da er du vokset op? Ja, det er jo født og opvokset i Skagen, og kommer af en familie, der har været deroppe altid. Så, så Fyn er jo, det lå ikke lige kortene, vil jeg sige, nej, men nej. Det kan vi vende tilbage til. Ja. Ja, og du har jo en kendt morfar. Ja, det var jo Fisker Thomas, så hvis nogen af jer ikke helt kan huske, hvordan han så ud, så, så så han sådan ud, jeg ved ikke, om man kan se det. Ja. Billedet. Ja. Og han debuterede i 78, undskyld, i 77 med det her album, Tro på Kærlighed, som er en plade, der betyder meget for mig, fordi den ligesom har været grundstenen i det, som jeg ligesom har, jeg selv har kunne bygge videre på. Ja, ja. Ja. Jeg kan se, du har noget mere med, du udover du ja, har. Ja, men jeg har, jeg har simpelthen, jeg har lavet nogle albums selv jo, tre styk. Først et engelsk i 12 faktisk, da jeg flyttede herned, og egentlig grunden til, at vi flyttede herned, og det er så 9 år siden her om 3 måneder, der lavede jeg den her plade, som vi indspillede i Nashville, og det var egentlig Lasse Hellner, som er producer og mentor på det projekt her. Ja. Og den indspillede i Nashville med nogle af Elvis' gamle folk. Man kan sige, at jeg startede med at ligge og køre ned til Lasse og lave nogle demoer og sådan noget, og så til sidst, så var vi egentlig klar til at lave en plade, men der var ikke rigtig nogen, der sådan bed på det herhjemme, og så en af, hvad hedder det, Lasses kammerater, Henrik Salmon, han kom sgu lige pludselig ind fra siden af, og så han arrangerede en tur til Nashville, og så lavede vi den der. Jeg har skrevet alle sangene selv, og flot. Ja. Det var min debut som, ja, som jeg kan sige, med egne sange. Ja. Ja. Og, du har også nogle CD'er liggende i år, kan jeg gå videre. Så, ja, så gik der jo lidt dansk i den. Og i 17, der lavede jeg den her, ja, som hedder Rødder. Som det her med at være væk hjemmefra lidt, fordi det er egentlig nogle hjemstavnssang, som handler om Vendsyssel og Skagen. Og så har jeg så genindspillet 4 af min morfars sange, som er 2 af dem, som også er på den her. Ja, ja. Det er en god plade. Det er en folkplade. Altså, det er... Og så med lidt snorer ud til noget irsk og noget country, og sådan, der ligger sådan og arbejder med det her nordiske udtryk. Hvad er det, du mest spiller, Mads? Hvad er det, du mest gør i? Er det folk, eller er det mest country, eller det er en blanding, eller hvad siger du? Ja, det er det lidt, fordi, jamen det er det. Altså, jeg synes, det er nogle genre, der klæder hinanden godt, så det er lidt begge dele. Ja, ja. Og den her, som så kom i... midt i en coronatid, den var album release i oktober 2020, og de nåede lige nøjagtigt og fik lukket det hele ned, så den ikke udkom. Jeg kunne ikke holde de her koncerter, men jeg tænkte, jeg udgav den alligevel, at vi laver en online koncert, og den hedder Kick Up, og der er det endnu mere, leger jeg endnu mere med country stil og sådan, og ja, roots, ja. Men det er på dansk, ja. Så, og der er blandt andet en duet med Benny Holst på den første sang. Og han er jo 80 år, så det var fedt, han sagde ja til det. Ja, ja. Så det er jeg sgu glad for. Og hvor spiller du henne? Altså nu er det jo corona, men før coronaen, hvor spillede du da? Jamen altså, i Skagen dengang for snart 10 år siden, hvor jeg boede deroppe, der var jeg jo fast inventar til på værtshusene med mit band, hvor vi spillede nogle cover-ting og sådan noget. Og så begyndte jeg at lave solo. Og tog ud også, og vi spiller også til fester og sådan noget. Mm-hmm. Men da jeg flyttede hernede, der var det ligesom med den tanke også, at nu skal der så ske noget. Også med min egen ting. Så har jeg jo spillet alle mulige steder, og har haft, kontakt med nogle booker og sådan noget. Og så hjælper de med at finde nogle ting til mig. Og altså, de gode steder, altså, da vi udgav den her, der var det jo altså inde på magasinet i Odense. Så det var sådan et, ja, det var egentlig gode steder. Ja. Og så har jeg jo spillet en del i Borgerfindingen af Svendborg også, så, ja, hvis vi sådan skal nævne noget på Fyn. Ja. Eller så, det er stadigvæk også, jeg kan også godt tage et værtshusjob en gang imellem, men ellers ikke så meget fester mere, men mere sådan koncert. Er det mere koncert, du laver? Ja, det kan jeg rigtig godt lide. Altså det er ligesom fundet ud af, det kan jeg virkelig godt lide, altså hvor folk sidder ned og tiger stille og lytter efter. Ja, ja. Når man først har prøvet det, så er det svært at bare sidde og synge for 12 fulde rækker.
Ja, præcis. Hvor skal vi høre dig henne, når coronaen klinger af? Jamen altså, det er jo ikke til at vide, hvornår det er, men nej. Altså, nu har jeg et job for eksempel inde på Kong Voldemar, ja. Hvor det også er, folk får noget at spise, og så sidder de og hører mig bagefter med min egen sang og sådan. Så du kommer efter spisningen? Ja. Som underholdning eller koncert? Ja. Ja. Det har jeg gjort en gang før, jeg tror det var efteråret, og det gik rigtig godt. Men det er jo her i april, og jeg ved ikke lige... Altså, det er svært. Ja. Vi kan jo ikke rigtig... Det er jo ens for alle, den her corona. Det ja. Jo, ja. Men jeg håber det. Altså, jeg skal bare ud og spille, altså, ja, når jeg kan igen, og når vi må, og alt det her. Præcis. Men, hvad er din sjoveste oplevelse, hvis man kan sige det, eller bedste, eller hvad skal vi sige, at du har oplevet i musikkens tegn? Jamen altså, sjoveste, det er svært lige at finde. Jeg tror den sjove, aller sjoveste, de egner sig slet ikke til at blive fortalt. Nej, men jeg tænker, den bedste, den bedste, eller noget, du synes har været meget specielt. Jo, men jeg har virkelig noget, som jeg ser frem til hver år, og det er også oppe i Skagen på Kappelborg, deres kulturhus deroppe, der er der en nytårskoncert. Ja. Og det har det været siden 13 faktisk, fra jeg flyttede herned, og så bliver jeg spurgt, om jeg vil være med til det, og det er så med det har så været i år en lidt mindre, men et 70-mands stort setup med kor på 40 og et orkester på næsten 30, så man har i ryggen, og så har jeg været med til det som solist, og så har der været nogle forskellige andre, der har været... nogle rigtig gode navne, altså Lise Sørensen og Søs Finger og Julie, var det her, Julie Bertelsen i år. Hvor det blev lavet som en tv-produktion i stedet for, fordi der er nemlig, altså vi kunne ikke lave noget på grund af corona. Nej, så. Det er jo det. Men det der, at skal op til det, og være i det der, vi er jo en øvedag og en filmedag, så 48 timer i himlen jo. Ja. Det er nok det største, jeg sådan har været med til at lave. Ja. Og det er fedt. Og der er jo selvfølgelig også en forskel, når man er vant til at være solist. Ja. Og så er der pludselig her bandet i ryggen, ikke? Så mange mennesker på en gang. Jo. Ja. Altså, jeg er også vant til at tage ud, hvor vi har to orkesterkonstellationer, hvor det er en femmands og en firemands udgave. Ja. Men det er jo ikke det samme som at stå med ej, det er det jo 100 ikke. Mand i ryggen, som jeg siger, ikke? Altså, nej. Så det er i hvert fald det nok det allerfedeste, jeg er med til. Ja. Det er sgu det der. Ja. Vidste du fra start, at du skulle lave musik? Nej, det gjorde jeg ikke. Altså, jeg blev meldt til guitarspil som 11-årig, fordi at det synes min mor, jeg skulle. Og jeg kan huske, jeg fik lært de der 2-3 akkorder og spillede noget Oles nye autobiler med Sted Jakob og sådan noget. Jeg synes, det var dødssygt og kedeligt. Og så begyndte jeg sådan med ikke at møde op og sådan noget, og så skulle jeg nok ikke gå til guitar alligevel. Men der var jo alt det her musik omkring mig, altså i familien. Min mor sang jo også, og så min morfar og alt det der. Men så ved jeg ikke, så lige pludselig en dag, så ville jeg jo gerne alligevel, for hun havde en gammel guitar, der stod inde i soveværelset. Min mor, så opdagede hun, jeg sad og prøvede at spille på den, jeg kunne ikke rigtig finde ud af det alligevel, og så sagde hun, du må gerne få den, hvis du kan lære at spille på den. Og der har jeg været de der 13, 14, 15 år eller sådan noget. Mm. Og så var det alligevel gået det der par år mere, og jeg fandt ud af, at der var også... der var noget med det der med at kunne sidde og spille en sang, og så begyndte jeg så at tage nogle guitar... lektioner ved en af mine storebrors kammerater, som var guitarist. Og han lærte mig alle de her kort og lige nogle blues ting og sådan noget, og den begyndte at blive lidt svært, så begyndte jeg sådan at stå lidt af det også. Jeg lærte sådan, at jeg kunne synge til det. Og så var der en dag, han ikke så mig mere, som jeg selv sagde. Så mødte han mig nede på havnen et halvt år efter, hvor jeg sad og spillede noget guitar og sang nogle sange. Ja, og det var egentlig sådan, det startede, og så fik jeg mit første job med bandet ude på et værtshus, og så har det ikke bare kørt derude. Så har det bare taget mere om sig hele tiden. Først gad jeg ikke, fordi jeg blev tvunget til det. Og da jeg så ligesom lige pludselig bare gjorde det, fordi det havde jeg lige lyst til, så var det ligesom noget helt andet, ikke? Jeg tænker også, for publikum er det noget helt andet at lytte til, fordi det er jo det der med ægthed, og så hvis det er noget, man er tvunget til, ikke også? Eller noget, man føler, det kan jeg godt gøre, for det gjorde min mor eller morfar også, men jeg tror på, at det skal komme fra hjertet, det skal komme fra en selv. Det skal det jo. Og det er jo den energi, du også sender ud, og det er jo det folk, det kan de mærke, altså. Ja, må man ikke? Jo, det tror jeg på. Ja.
hester lys over land og spejler sig i havnens blanke vand. Der er folk på kaj, det er de første forårstegn. Mine rødder gror i dig, min barndomsby. Og mit hjerte slår for dig, min barndomsby. Her lærte jeg mit sprog, herfra stammer min slægt. Jeg er trådt de her veje, siden jeg var knægt. Der er nu kraft i min sjæl, der skriger det her, jeg hører til. Mine rødder gror i dig, min barndomsby. Og mit hjerte slår for dig, min barndomsby. Det salte skum fra bølgens top stryger ind over land og rammer mig på kinden, når jeg går her på min strand. Her mig en sand og måger, og vestenvinden råber. Mine rødder gror i dig, min barndomsby. Og mit hjerte slår for dig, min den fra havnen af tjære og tang minder mig om noget, der var engang. Du er alt, jeg holder af, både nat og dag. Mine rødder gror i dig, min barndomsby. Og mit hjerte slår for dig, min barndomsby. Farver sommerhimlen rød, som et penselstrøg står solens sidste glød. Nattens fest er i gang med dans, musik og sang. Mine rødder gror i dig, min barndomsby. Og mit hjerte slår for dig, min Mads, du var jo i Nashville. Ja. Ja, det kunne godt tænke mig at høre lidt om, hvordan hele planen blev til. Ja, jamen altså, man kan sige, hvis, nu kan man selvfølgelig ikke rigtig se det på, hvis man zoomer ind, kan man måske, det kan man ikke. Men den består faktisk af en masse billeder deroverfra. Ja. Og det var en helt fantastisk rejse. Og som sagt, så var det jo Lasse Hellner, der havde ligesom banet vejen for det her. Og hans kammerat Henrik Salomon havde kontakter derover, og han kommer lige pludselig ind, og så siger han, nu behøver ikke at tænke mere på, hvor vi laver det her hen. Nu tager vi til Nashville og laver det. Og jeg var sådan lidt,
wow, altså, det var ikke det, jeg havde forestillet mig, vel? Altså, det var vildt stort, ikke? Ja. Og så, så skal jeg huske, at jeg sidder i lufthavnen, så siger jeg, ved du ikke, er du egentlig ikke interesseret i at vide, hvem det er, der skal spille på din plade? Fordi jeg havde bare, altså i forvejen fået at vide, at det var en god, dygtig, professionel lastmiddelmusiker, og så kan de jo ikke gå helt galt, vel? Så altså, de er jo, altså, countrymusikkens mekka, så der burde ikke være noget at komme efter. Så jamen, det ville jeg da gerne, og så sad han og fortæller om de her folk, og der er blandt andet på bas, Bob Moore, siger han så, og så lige der sådan, Bob Moore, hvem er nu Bob Moore er, siger jeg så, ej, ved du ikke det, nå, men så kan jeg lige google lidt, så kunne jeg se, Henrik har selvfølgelig fortalt mig lidt mere, men så, altså, han er jo den mest brugte bassist i 60'erne, og i slut 50'erne og starten 70'erne, på, jeg tror det er 70.000 sessions, han har været med på. Ja. Det er The Gambler, Are You Lonesome Tonight med Elvis, det er Patsy Cline, Crazy, og alle de der hits, der er Robinsons ting, og så, wow, jeg får sådan helt, og jeg har ham med, ikke, altså. Men da han kommer til studiet, der kommer han jo og tager sin kontrabas ud af bag sin bil og slipper den op her af, hvad hedder det, af trappen, og han er jo 79 på det her tidspunkt. Mm-hmm. Og koret ankommer også. Det er delvis medlemmer af The Stamps, som var Elvis' backing-kor i 70'erne. Mm-hmm. Man står der. Først så tænker man, det er virkelig stort, det er de her mennesker, men jeg tænker også, kan de egentlig noget stadigvæk? Fordi det er jo gamle mænd, ikke også? Altså, det er jo lige mest for at sige det milde plejehjem, han havde sat i stævnen ude i det studie. Mm-hmm. Og David Briggs stod for produktionen og spillede klaver, og han er også pianist for Elvis i særligt der gospel-ting og sådan i 60'erne. Men altså, jeg skal lov for det, da de slår i gang, så har de ikke glemt noget. Og den her plade har taget, jeg tror, den har taget 9 timer at lave, altså man tænker på, hvad det tager. Altså, det er rent studietid. Ja. Det er altså ikke ret meget til 12 sange. Nej, det er det ikke. Men du havde det gamle grå guld, hvis man kan sige sådan. Ja, og de laver bare, der er nogle enkle ting, der laver om. Lige, vi tager dem lige igen. Ikke? Ja, ja. Ellers er det first take det hele, det lyder som om, at man har brugt dagevis på at sidde og finpuds. Men de er vant til at stå i det, så det Så det har været, det var en virkelig stor oplevelse. Det må det have været. Ja, det var det. Også fordi de her musikere, som jeg så prøver at spille med her, og de spiller med for mine ting jo. Det er jo ikke, altså de har nok lavet noget med nogen, der vil lave nogle Elvis-sange og sådan noget, men ikke originalt materiale. Det er de faktisk ikke lavet siden dengang. Nej. Ja. Så det er pis fedt. Altså, det er stort. Det er stort. Det lyder til at være en rigtig god oplevelse. Ja, og de var sgu meget afslappet. Altså. Ja, dejligt. De har også nået et stadie i deres liv, hvor de ikke rigtig skulle nå noget mere, kunne man mærke. Præcis. Og når tingene foregår stille og roligt, og de er afslappet, det er jo også det, man er bedst. Ja. Ja. Der var en lyst til at gøre det. Præcis. Ja. Så det var en kæmpe oplevelse. Dejligt at høre. Ja. Så Mads, jeg glæder mig til at høre dig derude, når vi når dertil, rundt omkring ude i landet. Jeg glæder mig også til at komme ud. Ja. Ja. Tror vi mange, der gør. Men jeg glæder mig rigtig meget, så tak fordi du medvirkede her i dag i Gribchancen. Første dag i resten af mit liv. Det er tid til at se det i et større perspektiv. Jeg slipper hestene løs og lader vognen stå. Ser mig ej tilbage, bliver blot ved med at gå. Med lykken i hånden og luen på sned griber jeg dagen og tager afsted. For solen stråler, de varmer mit sind, og forandringens vinde, de blæser igen. Det er tid til at bryde med det, der var før, så jeg vender mig om
det første skridt imod det jeg vil. Og lad korthuset falde, hvis det er det der skal til. I dag er den første dag i resten af mit liv. Det er tid til at se det i et større perspektiv. Jeg slipper hestene løs og lader vognen stå. Ser mig ej tilbage, bliver blot ved med at gå. Timeglasset rinder helt ud fra sand. Et liv er så kort, det er hurtigt forbi. Nu vil jeg lave alt det jeg kan lide. Mennesker mødes tilfældigt på vej. Nu tager jeg turen i solskin og regn. I dag er den første dag i resten af mit liv. Det er tid til at se det i et større perspektiv. Jeg slipper hestene løs og lader vognen stå. Ser mig ej tilbage, bliver blot ved med at gå. I dag er den første dag i resten af mit liv. Jens Østergaard, velkommen til. Tak skal du have. Og Jens, udover at du er musiker og sanger, så er du NLP og hypnoterapeut. Ja. Hvad er du vil fortælle lidt om det? Specielt det der om perlekæden. Perlekæden, ja, det er rigtigt. Det var en video, jeg lavede for nogle år siden. Mm. Og det handler jo egentlig om, at som terapeut elsker jeg at drille psykologerne lidt, fordi den verden som NLP og hypnoterapeut, så er jeg jo i den kategori, der hedder alternativ behandler. Og så driller jeg psykologerne lidt, fordi jeg siger, at det kan godt være, at jeg er alternativ, men hvem er så originalen? Og når man snakker om psykiske udfordringer, så har jeg oplevet mange klienter, der har oplevet i behandling, at psykologerne eller behandleren kigger på de her enkelte elementer. Mm-hmm. Det kan være, at man er lidt depressiv, det kan være, at man har lidt angst, det kan være, at man har lidt af stress, og der er noget barndom osv. Og det er det, jeg kalder perlekæden. Min opgave, når jeg sidder som terapeut, det er at lede efter knuden i enden af perlekæden. Så når vi finder den enige årsag og binder knuden op, så har jeg set det i hundredvis af gange, at samtlige de her udfordringer, de forsvinder. Præcis. Så det er perlekæden, sådan helt kort fortalt. Ja, ja. Tager du rundt af det nu? Du tager rundt med din foredrag også. Ja, jeg laver lidt foredrag. Ja. Jagten på det sjove liv. Ja. Og så et, der hedder Vejen hjem. Hvis jeg spørger dig om vejen hjem, vil du fortælle lidt om det? Jamen, det var egentlig, jeg har spekuleret gennem mange år, hvad hedder det her egentlig? Og nu kalder jeg mig Jens Ø, som entertainer, men hvad hedder en terapi, hvis det skal være klingende og ramme det, jeg egentlig gør? Og grunden til, det hedder vejen hjem, er jo egentlig fordi, at jeg har fundet ud af, med alle de her hundredvis af klienter, jeg har haft igennem årene, at når folk finder hjem til sig selv, når de finder ud af, hvem de egentlig kan, og det er jo blandt andet her i den her fantastiske tid, vi er i corona, hvor man ikke kan noget som helst. Du har ikke noget visitkort, du har ikke
skal ud og præstere. Du kan ikke tjene penge, vi kan ikke gøre noget som helst. Hvem er du så, når du ingenting er? Og der har jeg jo fundet ud af, at mange svar er meget af hjælpen, som folk får, det er, når de kommer hjem til sig selv. Præcis. Så derfor vejen hjem. Vejen hjem, lige præcis. Smart. Ja. Og det foregår jo så også foredragene, hvor jeg sådan lige sådan ruller ud og tager et foredrag, der er summen af de her mange hundrede klienter, jeg har haft igennem de sidste 15 år. Ja. Hvornår begyndte du på din musikalske karriere? Hvornår startede den? Jamen, de startede jo faktisk i Fraude. Jeg var bestyrer ude på en gård, Kæbe Gård. Og så blev jeg spurgt, om jeg ville med i Fraude Amatørteater. Mm-hmm. Og der var så nogen, der hed Sofagruppen, der skulle spille i pausen. Og til bal bagefter. Og Sofagruppen, de spurgte jo så ham med sangeren fra Frøken Nitus, om han ikke ville op og give et nummer. Og så startede jeg jo der i 91 med at synge Elvis Presley. Okay, Can't Help Falling in Love. Ja. Og der skete katastrofen faktisk dernede, fordi folk de klappede. Det skulle de aldrig nogensinde have gjort. Det var sådan en katastrofe, synes du? Nej, det var jo det, der var årsagen til, at vi sidder her 30 år senere. Og så siger, den klapsalve gjorde, at jeg tænkte, det var sgu sjovt. Ja. Så det har jeg gjort lige siden. The old hometown looks the same as I stepped out from the train. As you meet me, it's my mama and papa. Down the road I looked and there runs Mary. Here old goes and lives like cherry. To touch the green, green grass of home. Yes, hello, come to meet me. I'm sweet Jim, smiling sweetly. It's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. There's an old oak tree that I use to play home. Down the lane I walked with my sweet Mary. Here old goes and lives like cherry. Good to touch the green, green grass of home. Yeah. Then I wait, I looked around me at four gray walls that surrounded me, and I realized, yes, I was only dreaming. You know, but there's a God, and there's a sad old padre. Arm in arm, they walk at daybreak. Again, I touch that green, green grass of home. Yes, hey, oh, come to see me in the shade of that old oak tree. As I lay me near the green, green grass of home. Yeah. Professionelt startede jeg i 93, hvor jeg sådan sprang helt ud af skabet og skiftede fra fuldtidslandmand. Til at det var faktisk lidt sjovt, fordi at i Fraude havde vi et ungdomsdiskotek, halvbal. Og der har jeg jo hyret
sådan nogle konferencierer ind, der kom og lavede noget af de her diskoteksshows, og jeg betalte jo 6-7.000 kroner til de her showfolk for at lave 2 gange 20 minutters underholdning. Mm. På det tidspunkt fik jeg 13.000 om måneden for at arbejde røven ud af bukserne som landmand. Ja. Og jeg tænkte, hvad er det, jeg ikke lige har forstået? Så jeg stillede mig op på scenen, og så lavede jeg de samme show. Og det gik meget godt. Det var skægt, og folk syntes, det var skægt. Så jeg ringede så til et bureau og spurgte, om der ikke var potentiale for det her. Inden jeg så mig om, så var jeg faktisk ansat som impresario. Fordi at det, jeg måske er værst bedst til, det er at bruge min store kæft. Så sådan startede det egentlig, ind i underholdningen, fuldtids. Når nu coronaen letter lidt, eller jeg tænker, den måske er kommet for at blive, men når det nu bliver lidt nemmere det hele, hvor kan vi så høre dig henne? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi min kundekreds har jo skiftet meget igennem årene, fordi hvis du stadigvæk skal have de her 94 shows om året, som jeg er privilegeret med at have før coronatid, så er du også nødt til at følge med organisk i de her markeder, der er. Det startede med byfester, det startede med de større fester, firmafester osv. Men efterhånden, som byfesterne de begyndte at dø ud, så flyttede jeg mere og mere ud til campingpladserne. Ja. Campingpladserne er sådan blevet en ny byfest, hvor der jo stadigvæk kan være 1.000-1.200 mennesker derude. Teltfester og alt det der. Så skal jeg komme med et svar, så vil jeg sige, at ude på campingpladserne, der er Jens Høgh. Dejligt. Og mit sidste spørgsmål til dig, det er, hvad kan du beskrive din sjoveste eller bedste oplevelse i musikkens tegn? Jamen, jeg sat lige og rensede min hjerne, dengang du spurgte mig tidligere. Fordi når man har været ude og optræde tusindvis af gange igennem de sidste 30 år, hvornår er det så sjovest? Men jeg faldt over et sted i mit liv, hvor at jeg tror egentlig, jeg tog en af de vigtigste beslutninger i mit liv, nemlig at op igennem 90'erne og i starten af 00'erne, havde jeg virkelig, virkelig travlt, og jeg steg sådan stille og roligt op af karrierens sti, og det blev vildere og voldsommere og mere disciplin og mere struktur osv. Mm-hmm. Hver tirsdag og onsdag, der blev jeg lidt depressiv, lidt ked af det, og synes, at jeg var ikke værdig. Og nøjagtigt ligesom man har hørt det fra mange stand-up-komikere og showfolk i det hele taget, at jo større tryk, der egentlig kommer i dit liv, jo mere er der på bagsiden, der trykker bagpå. Mm-hmm. Og der mødte jeg en terapeut, som jeg havde hyret, fordi jeg skulle egentlig have fundet ud af, hvad der er galt. Og han siger så til mig, at det er meget råt og usødt, ved du hvad, Jens, det eneste problem, du har, det er, at du er fuld af løgner. Og jeg blev selvfølgelig lidt intimideret og tænkte, at det kan du ikke tillade at sige. Men det han mente, det var jo, at jeg skulle til at lave underholdning for min skyld. Og så gik jeg jo sådan igennem et 2-3 måneders forløb og prøvede at rydde op i alt det, jeg havde i min skattekiste. Og første gang, jeg var ude og optræde, efter jeg ligesom havde ryddet op i alt det her, det var i Gilleleje, der var 2.500 mennesker i en hal. Mm-hmm. Og så skulle jeg til at prøve noget nyt, jeg aldrig nogensinde har prøvet før i hele mit liv. Og optræde for 2.500 mennesker. For min skyld. Ikke for deres skyld. Mm. Og det er en af de største vendepunkter i mit liv. Og jeg gør det selv den dag i dag, mange år senere. Det her det er cirka 14-15 år siden. At når jeg stiller mig op på en scene, så skal jeg jo sørge for, at jeg skal have det sjovt selv. Fordi hvis jeg ikke har det sjovt, hvordan kan så mine gæster have det sjovt? Præcis, det er noget med energien, man også sender ud i os. Så det var en af de største. Jeg kan nævne rigtig mange andre, som har været sådan nogle små dropdowns i min karriere. Det er jo det, du sender ud, du får så meget igen, ikke også? Ja, lige præcis. Og publikum kan også godt mærke, om det er ægte, eller du står der, fordi der har du stået altid, ikke også? Hvad er det, man siger, der er jo, at alle musikere, det er bare terapeuter, man kan feste til. Ja, fordi vi sender det ligesom bartender, så står man også som musiker og giver noget energi og noget glæde. Præcis. Og nogle gange så sidder der jo nogle depressive mennesker dernede, og de lige pludselig har det sjovt. De begynder at danse. Som jeg plejer at sige, sang og musik, det er jo følelser på lyd. Ja, i den grad. Ja.
Tusind tak, fordi du medvirkede her i dag. Tak, fordi jeg måtte komme. Tak skal du have. Når du er så forladt og alene, at den du troede var den eneste ene, løfter det blev brudt, der ting du har fortrudt. De store drømme du skulle nå, et split sekund, din verden gør lidt hundt. Men der er en ting, du skal forstå. Højne blinker, og hele verden smiler ned til dig fra den anden stand. I vilde drømme, der flyver du afsted, uden at vide helt hvorhen. Som et tegn på et skud fra en stjerne, ser du alt så klart i de fjerne. Glimt af kærlighed, du vil jo godt beske det, som du har drømmet før. Dukker pludselig op over bjergens tår. Se dig nu omkring og hør. Øjne blinker, og hele verden smiler ned til dig på nattens dag. I vilde drømme, der flyver du afsted, uden at vide helt hvor hen. Din nærme fantasien med, hvor du ved, du har en med. Så husk det, kære venner, at selvom vi bliver spærret inden, om det er corona eller noget helt andet, eller mist i kærlighed, så kig op i stjernerne. Der er nogle gange der, hvor drømmene starter. Højne blinker, og hele verden smiler ned til dig på nattens tag. I vilde drømme, der flyver du afsted, uden at vide helt hvorhen. Ud i natten nærmer fantasien med, hvor du ved, du har en med. Som sidst står du der og laver øjne ud, så bevidst imod mig. Står og ser ud, som om det er noget, du leger. Jeg spytter ud, nu for ved du, hvad du er. Du er fuld af løgn, når du siger, vi kun er venner. Jeg er med på spøjn lidt endnu. Før der går et døgn, tror jeg dine løgne ender, for det slår knister, når du rører ved mig. Du spiller op, underholder dine venner, det holder op første gang, hvor du kan se,
Det er os to, og du endelig vil være ved. At det jeg siger sandt, far, du er fuld af løgn. Når du siger, vi kun er venner, jeg er med på spot lidt endnu. Før der går et døgn, tror jeg dine løgne ender, for det slår knister, når du rører ved mig. Bare pust din gløje, kør en kølig stil, fortæl en ny historie, du kan gøre som du vil. Jeg kan se, at du er fuld af løgn, tydelig som en åben bog, giv mig fire døgn, grund af dig. Du er fuld af løgn, når du siger, vi kun er venner, jeg er med på spot lidt endnu. Før der går et døgn, tror jeg, dine løgne ender, for det slår gnister, når du rører ved mig. Det er så enkelt, du er lun som jeg. Det er så enkelt, du er lun som mig. På en dag, regnen kan ikke stoppe mig.